Daniel, taber i dag i Bjerggrav. En solid indsats for dig. Kan du sætte på kampen? Jamen, vi starter ud med en første leg, hvor vi slet ikke er der. Vi er slet ikke på banen, og de kører os rundt. Og ja, det ender så 3-0 i første leg. Og anden leg starter heller ikke som vanvittigt godt. Vi kommer bagud 4-0, men så bagefter så kommer vi ind i kampen og ender 4-3. Men det var ikke godt nok i dag. Hektisk afslutning. Jeg kunne se det. Alle kunne se, at der var hånd på bolden. Dommeren står og siger efterfølgende, at det er på grund af brok for tilskuerne, at han ikke dømmer den. Han ser den. Hvordan føles det? Jamen, jeg synes, at den er vanvittigt tydelig, men altså... Ja, vi skulle have haft straffe der, men vi skal også fokusere på os selv. Vi har ikke selv været gode nok i dag, men der skulle være straffe, det skulle der. Ja. Men igen kommer vi skidt ud til en kamp, Daniel. Hvad skal vi gøre for at sætte 90 minutter sammen, i stedet for 45 gode minutter? Jamen, det ved jeg sgu ikke helt, hvad vi skal gøre for at komme så godt fra start. Altså, det viser, når vi spiller, som vi kan. Så er vi det bedste hold, så det vil være de her 4 kampe, når vi spiller. Men når vi ikke kommer ordentligt fra start, så bliver vi også kørt ned. Så er vi bare ikke gode nok. Tak for det, Daniel. Poul, vi står igen. Et knep nederlag. Det så skidt ud til halvleg. Bagud 3-0. Kommer bagud 4-0 efter 10 minutter anden halvleg. Jeg har sjældent set dig med så store ord i halvlegen. Igen hiver de sig op i anden halvleg, men Poul, hvorfor kan vi ikke sætte 2 gode halvleger sammen? Hvad sker der? Hvis bare jeg vidste, så havde vi gjort det. Men du har fuldstændig ret. Der er faktisk ikke rigtig noget, der fungerer i første halvleg. Og Bjerggrav fortjent går til pause med 3-0. Det kunne simpelthen godt have været værre. Vi får snakket om tingene, og vi er både enige om, at der er kun én vej. Det går frem. Det kunne koste en losing, men vi kommer så ind i kampen. Og er også i nærheden af at få noget, der godt kan give en udligning. Men det nytter ikke noget, at vi er nede på at spille en god halvleg igen, fordi det er vi faktisk ved at have gjort 3 gange nu her i efteråret. Så derfor så ligger vi i tabellen, som vi gør. Vi ligger skuffende for mig, og forhåbentlig også for holdet med 4 point. Det kan ikke hjælpe noget at tude over det. Der er en vej ud af det, det er at stå meget bedre sammen. Det er at følge, hvad vi snakker om inden, sådan så vi er enige om, hvad vi er gået og gør. Fordi det kunne jeg slet ikke se der. Nej, og nu venter Mønsted en kamp, hvor vi også skal steppe op for at få point. Det er der ingen tvivl om. Hvordan ser du den nu, Poul? Jamen, for det første så var det jo fedt at spille lokalt lag. Og Mønsted spiller vel deres bedste kamp. Det plejer de ikke om at sparke. Jamen altså, jeg kan ikke sige andet end, at vi skal ikke gå ud og levere, som vi gør i dag, fordi så får vi ikke noget med Mønsted. Vi skal finde 90 minutter, hvor vi kan se os selv i øjnene, og så må vi se, hvad det giver point. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi bare prøvede, hvor vi sagde, at i dag spiller vi en helt god kamp. Så kan jeg faktisk godt acceptere en uafgjort eller et nederlag. Men jeg tror, det giver en sejr. Det er jo. Tak for det, Poul.